stor del af de etniske minoriteter i København på et tidspunkt gerne ville have deres eget kulturhus. Og det fik de, og det var så det her hus. Og det ligger ligesom i husets hjerte på den måde, at huset kan rumme alle etniciteter på en eller anden måde. Der er meget et stort hjerterum, og der er meget åbenhed for, at alle skal have en plads her i huset. Vi vil rigtig gerne have, at københavnere kommer og oplever det her hus som sådan et sted, der ligesom rummer den diversitet, som byen jo reelt har. I 1993, denne gang, der var jo Kramer Mikkelsen, som var overborgmester i Københavns Kommune. Han synes, at København skulle have et hus specielt for etniske minoriteters foreninger, som skulle dyrke deres interesser og arbejde. Så derfor huset blev stiftet i 1993. Og huset i starten var en almindelig møbelhus. Det vil sige, ligesom alle de andre møbelhus havde ikke nogen speciel navn. Man kaldte huset bare Nørre Allé Møbelhus. Men på senere tidspunkt synes vi er et særligt hus, som arbejder specielt med verdenskultur. Så derfor synes vi, at huset skal have nogle specielle navn. Så derfor valgte vi, at huset skulle hedde Verdens Kulturcenter. Og siden huset hedder Verdens Kulturcenter. Folk, der netop har noget på hjertet, som måske ikke lige passer ind til et eller andet mainstream-tilbud eller et galleri, de er meget velkomne hertil. Vi er selvfølgelig meget interesserede i at rumme unge entusiaster, unge projektmager, som godt vil lave noget, der er lidt skævt, og som smager lidt af verden, som netop bringer hele verden ind i kulturen, eller ind i Verdenskulturcentret i hvert fald. Så er vi jo så et hus, der også har netop noget kvalificeret personale og gode gamle brugere også, kan man sige. Så derfor så kan man ydermere hente rigtig meget rådgivning og inspiration hos os i huset. Vi er både et hus, der rummer det fysisk, men vi rummer det egentlig også på den måde, at vi kan støtte folk, der gerne vil videre med projekter. Man kan jo helt konkret ringe til os, og det vil ofte være mig, der tager telefonen. Og så kan man jo fortælle lidt om, hvem man er, og at man gerne vil samarbejde med os. Og hvis det er noget, der passer ind i vores koncept eller i vores profil, så vil vi gå videre og snakke med dem om, hvad de har behov for, hvad de kunne tænke sig at bruge huset til. Og i det omfang, hvor vi kan leve op til det, så vil vi gå ind og med personale her i huset og hjælpe dem med at få det arrangement eller den forening, de ønsker at udvikle, eller hvad det kan være, støtte dem med at få det kørt igennem. Min funktion i huset det er kulturkoordinator. Det betyder, at mit job det er at koordinere alle aktiviteterne, som foregår her i huset, blandt andet her i salen, eller i selve kulturhuset, eller om sommer i vores gård. I forbindelse med vores etniske forening og vores etniske minoritetsgruppen, som de er repræsenteret her i huset. Mit primære arbejdsområde det er altså kontakt til pressen, og lave alle former for tekster til arrangementerne i huset og til hjemmeside i øvrigt, kan man sige, og til visionspapirer og alt, hvad vi har af tekstligt om huset, der bruges som information til
ja, det kan både være politikere eller fremtidige brugere af huset eller eksisterende brugere. Alle tekster stort set, der handler om ekstern kommunikation. Og så laver jeg grafik også, det vil sige, at jeg er ikke grafiker, men jeg laver de plakater, vi bruger en del, altså flyers og plakater for de arrangementer, vi har også. Jeg er projektkoordinator i Verdenskulturcentret, ansat til at bakke op om de 2 projektkoordinatorer, som har været i huset i mange år. Khalil, som står for kunst primært, og Gustavo, som står primært for koncerter og for andre sådan, ja, altså kulturelle events om aftenen. Så der er jeg ansat til at være bindeled mellem dem og andre kulturelle aktører, altså foreninger og organisationer, som har tilknytning til huset, eller som godt kunne tænke sig at få tilknytning til huset. Jeg er ansvarlig for kontoret, kan man sige, det daglige flow, der er igennem kontoret. Det er blandt andet booking af lokaler, det er lidt med vagtplaner, det drejer sig om økonomi osv. Jeg arbejder her næsten 4 år som kvindeprojektkoordinator og som foreningssekretariat. Og min opgave er at støtte etniske foreninger og først og fremmest kvindeforeninger. Såkaldt vicevært eller ejendomsfunktionær. Og mit job her er at servicere brugerne, der er her, blandt andet, og så holde de der 2300 kvadratmeter, vi har, i både indvendige og det udvendige areal, skal jo passes. Og så sørger jeg for, at der er her i vinterperioden, at der er varme på, og ellers så laver jeg alt muligt håndværksmæssigt arbejde. Her i salen vi har en plads til 250 personer. Vi har vores egen lyd, vi har vores lys. Vi kan lave teater, vi kan lave koncert, vi kan holde en foredrag. Det kan bruges også til andre indendørs aktiviteter. Bare ikke til sport. Vi er ikke store nok til sportaktiviteter. Der, hvor en typisk fremtidig bruger vil møde huset, så vil det så typisk være måske en kulturkoordinator eller mig, som det første spæde tekststump vil blive sendt til, kan man sige. Og så begynder udviklingsprocessen allerede der, kan man sige. Jeg begynder straks at tænke PR selvfølgelig, men, og kulturkoordinatorerne begynder meget at tænke på indholdet. Men det bliver jo selvfølgelig en stor vekselvirkning, ikke? Hvor man udvikler det løbende, sammen med folk selvfølgelig. Fordi det er jo det vigtige for os, det er jo, at det er folks projekter, kan man sige, der bliver til noget i vores rammer. En af vores umiddelbare opgaver at sikre foreninger, som ikke kender os, altså foreninger fra de etniske minoritetsmiljøer, at de får kendskab til os og kan se, hvad de kan bruge huset til. Der er en række foreninger, som vi aldrig rigtig har været i kontakt med af forskellige grunde. Dels fordi de måske er ret små og ikke tror, at de kan være i huset eller kan bruge huset til noget særligt. Men det er vi ikke enige i. Altså, vi mener, at selv små kulturforeninger kan anvende huset og komme over rampen, som er et af vores formål, nemlig at få vist den københavnske befolkning, at det er et multietnisk miljø, de er i, og kan få oplevelser fra de andre kulturer, som faktisk fungerer i København. Ikke? Jeg sidder lige nu med et konkret projekt omkring, eller sådan at få afsøgt, hvilke mulige nye brugere der kunne være i huset, altså få taget kontakt til foreninger, som ikke er repræsenteret her i huset. Og vi arbejder med en tanke om at skabe nogle foreningsdage, hvor de foreninger og organisationer, som er tilknyttet huset, at de kan præsentere sig og på den måde både netværke i forhold til andre foreninger,
men også i forhold til mulige frivillige. لعلمك انا عارفه كل شيء هذا. انت عارفه؟ ابن عمك ابن خالك باكر يصير كبير ويجيك يتقلب هيك ها مايكل تفرض بسطيتك فوق راسك وانت يا حميد بسطيتك كلها نعل. Faktisk, det er rigtig interessant, at kvinder med etnisk baggrund, som har opnået meget her i Danmark, de alle vil gerne arbejde frivilligt. De alle vil gerne hjælpe andre kvinder. Så min opgave er at samle de to grupper. En gruppe stærke kvinder og en anden gruppe kvinder, som har brugt for hjælp. Og jeg vil gerne sige, at det lykkes, fordi der er mange indvandrerkvinder, som vil gerne være frivillige og hjælpe andre. Først og fremmest, de kan henvende sig til mig, og vi kan arrangere møder, hvor jeg kan fortælle meget præcis, hvad vi laver, hvilke planer har vi, hvilke aktiviteter arrangerer vi. Og det er debatten, det er filmvisning, det er kulturarrangementer, og det er også forskellige netværksmøder. Og det er integrationsprojekter, som for eksempel mentorprojekt, og det er også kor, hvor etniske kvinder synger sammen med en meget berømt nu kor, som hedder Verdens Sirene. Vi er en forening, som tilbyder gratis juridisk rådgivning, primært til flygtninge og indvandrere, men andre også velkommen hos os. Vi har åbnet 2 dage om ugen, om tirsdagen fra kl. 1 til kl. 5, og igen her torsdag fra kl. 6 til kl. 21. Og her er man velkommen med alle spørgsmål, som på en eller anden måde relaterer sig til noget juridisk. Det kunne være visumansøgninger, eller familiesammenføring, eller andet, man har brug for hjælp til. En frivillig forening, som består af en række rådgivere, som kommer her frivilligt i deres fritid og stiller deres tid til rådighed. Vi har den her rådgivningsfunktion i Kulturcentret, men ellers så har vi også alle mulige andre ting, som vi gør. Der er en blog på Jyllandspostens hjemmeside, hvor vi skriver om positiv integration, forsøger at tage positive emner op i en ellers tit meget sådan hård integrationsdebat, og i år skal vi være på Roskilde Festivalen, hvor vi står for et arrangement om romaer og forsøger at sætte fokus på racisme i den forbindelse. Jeg er daglig leder her på Nørrebro TV, som er lokal tv på Nørrebro, hvor der er en masse frivillige, der kan komme og lave tv om kulturarrangementer og politiske ting og alt muligt, der sker på Nørrebro. Udover det, så har vi også en masse etniske grupper, blandt andet nogle bosniere, nogle fra Latinamerika, og vi har nogle iranere, som laver tv. Og så har vi også, udover Nørrebro TV, en anden tv-station, som hedder Kurdan TV, som laver tv om det kurdiske miljø her i Danmark, København. Og hvis man er interesseret i det, så kan man være frivillig heroppe og komme op og snakke med os, hvis man har et programforslag eller noget, man gerne vil have lavet, eller man bare godt kunne tænke sig at være bag kameraet. DRC, det er jo en organisation, som har 2 hovedformål. Det ene, det er at give rådgivning til folk, som har været udsat for diskrimination, overgreb af den ene eller den anden slags. Og det andet, det er at lave rapporter, hvor vi beskriver diskrimination, f.eks. på arbejdsmarkedet eller hvor det nu måtte være. Vi hjælper alle folk, som har været udsat for diskrimination. Det kan være i forbindelse med deres jobsøgning, at de ikke kan komme ind på arbejdsmarkedet. Det kan være praktikpladser. Det kan være bolig. Det kan være optagelse af lån. Der er jo utallige muligheder for at blive udsat for diskrimination i det danske samfund. Vi har for eksempel denne her, som handler om afvisning ved diskoteker.
Gennem alle årene har vi jo haft en strøm af sager om unge mennesker, som ikke kan komme ind på diskoteker på grund af deres hudfarve. Det er sådan nogle af de, skal vi sige, klassiske. I de senere år, der må man så sige, så har det jo ændret lidt karakter. Nu er den mest almindelige diskriminationssag, det er en sag, hvor folk kommer for at få hjælp i forhold til staten. Det vil for eksempel være familiesammenføring, altså folk, som ikke kan få deres ægtefælle til landet på grund af udlændingeloven. Det kan også være sager om starthjælp, altså det, at man diskriminerer flygtninge, så de kun får det halve af det, man får i kontanthjælp. Og der kan vi jo så gå ind i de sager også og hjælpe folk med at klage over afgørelserne. Og så vores sådan, særlig store hit, det er så det, at vi hjælper folk til at tage for eksempel til Sverige eller Tyskland med reglerne om den frie bevægelighed. Og på den måde kan vi jo redde familier, hvor faren er ved at blive udvist, og moren og børnene jo gerne må være her, fordi de er danske statsborgere. Så kan vi simpelthen gøre det, at vi flytter hele familien til Sverige, og når de så har boet der nogle måneder, så henter vi dem hjem igen. Jeg arbejder i foreninger. Den ene er DOF, Skole for Orientalsk Dans, og den anden er foreningen Shahrazad. Og I filmede os i går, og det var rigtig spændende. I filmede, da vi dansede mavedans, og det er faktisk det, den ene forening arbejder med. Og hvis jeg skal starte med at snakke lidt omkring mavedansen, som også hedder orientalsk dans, så er det en fantastisk ting, fordi at det giver rigtig god motion, som vedrører faktisk hele kroppen. Den målgruppe, der kommer her, det er faktisk alle kvinder, lige fra helt unge til ældre eller damer, kvinder i moden alder. Og det er ikke nødvendigvis kvinder, der er født i Danmark. På et tidspunkt så havde jeg faktisk 22 forskellige nationaliteter. Jeg tror, det var for et år siden eller sådan. Og det er jo rigtig, rigtig dejligt. Det er også dejligt, at man kan være sammen uanset alder. Så er der foreningen Shahrazad, som jeg altid har arbejdet med her i huset, og det er målgruppen af indvandrere og flygtningekvinder, som er en moden alder og ældre. Og de kommer her frivilligt, og de får motion og sundhedsundervisning. Den her gruppe er lidt speciel, fordi at de får individuel undervisning. Det vil sige, at undervisningen foregår på små hold, fordi de har forhindringer, og de er hæmmet i forhold til indlæring og undervisning. Men de har faktisk lært rigtig meget. Der er mange succeshistorier i Shahrazad, og det kan man blandt andet også læse om inde på hjemmesiden. I starten, for mange år siden, jeg tror det var i 97, der havde jeg kontakt med sprogskoler og socialrådgivere og væresteder. Og så siden har jeg ikke rørt en lillefinger, fordi at de kommer simpelthen helt af sig selv. Og det er utroligt. Der kommer hele tiden nye kvinder. I den her uge er der kommet 2 nye kvinder. Det er fantastisk. Global Copenhagen, det er et spillested. Vi er regionalt spillested. Vi producerer koncerter til alle. Det er først og fremmest verdensmusikkoncerter, som betyder, at vi har nogle gange et band fra Sydamerika, ligesom vi kunne have et band fra Balkan, eller Sverige, eller Rusland, eller hele verden. Vi er frivilligt baseret, og vi er en forening. Vi er en ikke-kommerciel aktør, det vil sige, at vi har en mission eller et mål om at prøve at vise det bedste af de forskellige kulturer på scenen i den bygning, som ligger ved siden af Verdens Kulturcenter, som er også en del af Verdens Kulturcenter. Og vores publikum er meget blandet. Det er både de unge studenter, som folk med stor kendskab til speciel type musik og etniske grupper også. Det er meget varieret. Salir por las noches, me he quitado el beber y conducir. Lo que antes me llevaba de cabeza, pasa ahora por delante de mí.
sidder jeg her som repræsentant for den iranske forening og kultur- og børneforeningen Javani. Jeg har været i den forening, den iranske forening, altså siden været medlem siden 80'erne, altså 84, 85 i hvert fald. Og har vi haft masser af aktiviteter i Danmark. Men ellers synes jeg, at Verdenskulturcentret er et sted, som hører ikke alene til etniske minoriteter i Danmark, men hører til alle forskellige folkslager, som repræsenterer Danmark og andre nationaliteter i København. Vores forening, som sagt, vi har adresse her, og dem, der vil gerne være medlem, så betaler en kontingent til hverken enten Javani eller iranske forening, også på den sags skyld, så kan de være medlem, hvis de accepterer vores vedtægter. Hvis de vil gerne blive medlem i iranske forening, så er de meget velkommen til at henvende sig til vores adresse her på Verdenskulturcentret. Jeg elsker det her job. Jeg synes, det er rigtig spændende, fordi jeg synes, det er... Altså, der er ikke nogen dage i Verdenskulturcentret, der er ens. Og det er, fordi du møder så sindssygt mange forskellige mennesker, og du får nedbrudt dine fordomme konstant, og det er rigtig dejligt, fordi at det er trist, hvis vi alle sammen går og baserer vores liv på at have fordomme om, hvordan et folkefærd er for den sags skyld. Vi er rigtig glade for at kunne have lokaler her i Verdenskulturcentret, og vi laver mange udsendelser om de kulturelle arrangementer, der sker her i huset, og nyder godt af det netværk og til at inspirere os til at lave udsendelser om, og hjælper også mange af de andre foreninger, hvis de har noget tv af en eller anden art, de vil have lavet. Så vi er meget glade for at være en del af netværket her. Faktisk, jeg tror, det er mit drømmejob, og jeg drømmer om den slags job, hvor jeg kan arbejde med andre indvandrerkvinder, hvor jeg kan støtte dem, og hvor vi kan hjælpe hinanden. Det er et fantastisk godt sted for os, fordi at det er her, hvor de etniske minoriteters organisationer jo i forvejen holder til. Og derfor er det jo mange af vores naturlige samarbejdspartnere, der bor her. Og det er også her, hvor folk jo i forvejen kommer, og så hvis de står med en sag, jamen, så er det jo nemt for dem lige at komme forbi. Og så kan vi forklare dem, at vi har åbent mandag aften, og så kan de jo komme tilbage mandag og få den rådgivning, som de har brug for. I virkeligheden et mix mellem ens hobby og så et regulært stykke hvad skal man sige, erhvervsarbejde. Ikke? Og grænserne er ret udslidende, vil jeg sige, for vi, der er i ansat i huset. Ikke? Jeg synes, den er meget interessant. Jeg selv er en gammel bruger af huset, siden jeg kom til Danmark i 92. Jeg kender næsten alle processen her i husets historien. Først som frivilligt, så vi efter som deltids- eller projektansat, og de sidste 4 år som fast ansat her i huset. Jeg føler, at vi laver en stor indsats. Nu har du fanget mig på en aftenvagt, så jeg har lige taget en opvask, inden vi kom herop, ikke? Og det hører med til at arbejde i et kulturhus. Man skal virkelig kunne mange ting og brænde for dem jo samtidig, kan man sige. Men det er så også det, der gør, at ens hverdag ikke bliver en trummerum. Det kan næsten ikke lade sig gøre i det her hus i hvert fald. Vinderen er Verdenskulturcentret. Vi har fået en integrationspris som en myndighed, der gør noget særligt for integrationen. Og det har vi jo fået, fordi vi har vores foreningssekretariat i Verdenskulturcentret, hvor vi forsøger at danne rammerne for en masse mennesker, der kan have glæde af vores rådgivning, eller have glæde af det netværk, der kan skabes i vores kultur. Jeg håber, at Verdenskulturcentret kommer til at vokse og blive en stærkere organisation. Jeg savner også
mere kontakt til de andre foreninger, som arbejder her, men det er også meget krævende. Altså det er ikke noget, som kommer af sig selv, at samarbejde og at være tæt på de andre. Vi, for eksempel med Kanal Nørrebro, vi samarbejder ikke så meget. Vi har gjort det nogle gange, men når man er inde i sin hverdag med pressen, og så får man opgaver, så er det ikke altid, at man har overskud til lige at kigge højre og venstre og sige, okay, skulle vi ikke... Men det er i hvert fald et ønske fra vores side at blive en del af huset, og ja, jeg synes virkelig, det giver mening, og det håber jeg, at vi kommer til at være bedre til i fremtiden. Altså jeg så gerne, at Verdenskulturcentret netop var det, som man i København betragtede som sådan et knudepunkt for mangfoldighed, kan man sige, eller interkultur. Det vil sige, her hvor man både havde ekspertisen blandt de brugere, vi havde et rigt netværk, eller vi brugte det rige netværk endnu mere til at inspirere nye brugere til at komme i gang. Men også, at det var et sted, hvor man naturligt tænker, her mødes vi i caféen, fordi at der er en fed café. Vi skal være sådan lidt mere levende hus med tiden. Og derudover så arbejder vi helt sikkert på Verdenskulturcentret, også at det sted, der indeholder ekspertisen for hele København. Altså hvis du kigger på den kulturpolitiske vision, så indeholdes ikke særlig mange ord om diversitet i København. Og det vil vi rigtig gerne være med til at sætte på dagsordenen som kulturhus. Og sige, hallo, her kan vi faktisk blive endnu rigere ved at give det nogle flere ressourcer og noget mere opmærksomhed. Så det håber vi på, at vi kan spille en rolle på den vis. Jeg kender ikke ret mange, der kender Verdenskulturcentret, ud over dem, der bor på Nørrebro eller lige omkring. Så det kunne måske være godt at gøre lidt mere opmærksom på, at vi findes, og der er mange forskellige organisationer og tilbud her i huset. At det her hus som kunne blive en motor for, at man igen kan få varetaget de etniske minoriteters rettigheder. Fordi det er der virkelig, virkelig behov for. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne udbygge huset. Det er der desværre nok ikke politisk stemning for i øjeblikket. Men min intention har altid været med huset at kunne lave et hus, der samlede under samme hat det, man kan sige, altså de etniske minoriteters kulturforeninger, rådgivning af forskellige slags, som vi har noget af det i dag i huset. Og så det, man kunne kalde solidaritetsforeninger. Lidt af det har vi i dag, men vi er ikke et samlende punkt for det hele i dag, fordi vi har ikke plads nok til det. Nå, lidt mere synligt ind i, altså alle vores arbejde er lidt mere synligt ind i byen, ligesom International Day og som andre aktiviteter, som vi kan vise til hele befolkningen i Danmark, hvor vigtigt det er, den arbejder i kulturhusene, og specielt Verdenskulturcenter, vi har i samfundet. Det er klart, at vi skal arbejde meget mere med brugerinddragelse. Altså, de økonomiske tider gør, at vi skal meget mere begynde at agere, som vi egentlig altid har haft en filosofi om også, ikke? Men altså, at det her hus, det er nogle rammer, vi stiller til rådighed, og så kan folk komme ind og fylde dem ud med deres idéer. Så det skal vi gøre endnu mere, altså give det endnu mere fri, end vi allerede gør, ikke? Selvfølgelig vil vi stadig gerne bidrage med vores hjælp, hvis der er brug for den, men det skal næsten være sådan, så folk bare kan komme, ikke, fra dag til dag og placere kulturelle aktiviteter i huset. Simpelthen.